Ba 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 ba. Mysteriet løser fransen. Da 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 da. Åh, jeg blev klar. Hvad så, hvad lille battlehorder, skal du have et hestespark, ha, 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 ha. Åh, hvem var det, der climber? Det var mig. Åh oh, nej, der er han. Ah, ah, ah. Nej! Hvad? Åh oh, nej, en hest! Åh oh, nej, en dangerous hest! Nej! Hvad? Ej, der er han! Jeg er Stig Møller, prøv at høre mit grønt.